Hej så alle sammen, Stefan ud fra Greifrik her. I dag skal vi snakke om undermontering, altså undertøj, mellemlag og yderpåklædning. Så se med her, så kan I forhåbentlig lære en lille smule mere. Som sagt, så skal vi snakke om uld, og der har vi selvfølgelig taget klima som noget af det bedste, vi overhovedet har. Vi starter ud med Hot Bull Polo med zip, så hvis jeg får min vanvittige høje tidligere garter ind på kameraet her, som vores lille model, så kan vi lige gå igennem det. Det er lavet i merinould, 65% merinould, så er der 20% polyester, og så er der 5% polyamid. Det vil sige, at den kommer ikke til at klø, som du normalt vil kende en uldtrøje. Og det er dels fordi, der er det her polyester i, og dels fordi, at det er merinould. Som I kan se, så har det en dejlig lækker krave, så hvis mine kære kollega her lige kan trække kraven op til halsen, eller ørerne næsten, så kan man se, når man står derude i skyttehul, eller ude på jagt, eller bare generelt lidt koldt, så kan man lige rulle kraven op. Vi har snakket om Hot Bull. Vi skal lige gå et niveau ned og snakke om Aklimas Warm Wool. Som vi nok allerede kan se her, så er det en crewneck udgave. Det vil sige, at der er ikke nogen hals på. Og det kan godt være en fordel, hvis du bruger lag på lag princippet, da mange lynlås op ved halsen godt kan irritere. Og langt de fleste har en halsedisse nu til dags. Trøjen er 100% merinould, sindssygt god til aktiviteter som at hike i koldere klimaer, stå på ski, eller hvad du ellers skal finde på. Super fed trøje. Der er mange, der forbinder merinould og uldtrøjer til noget, der kun bruges om vinteren. Det er ikke helt rigtigt. Og derfor har Aklima også lavet en Lightbull-serie. Fordi nogle af de ting, som er rigtig fede at have, når man går om sommeren eller om foråret, det er trøjer, som ikke tager imod lugt på samme måde, som en bomulds- eller syntetisk-trøje gør. Det gør uld nemlig ikke, da det er antibakterielt. Ydermere så er det ret temperaturregulerende. Det vil sige, at normalt så kan du godt hurtigt fryse en bomuldstrøje, og det vil du ikke helt her, selvom den er våd. Fordi den giver stadig varme, selvom den er helt våd med sved, eller helt våd med bare vand, for den sags skyld. Så sindssygt lækker trøje, du kan bruge om sommeren og om foråret, og sågar start efteråret. Aklima har også lavet lidt en upgrade, som både virker til Lightwool og Warmwool og Hotwool, og det er deres gode gammeldags netundertrøje. Ja, de er ikke så populære mere, og det er nok dels fordi, de ikke er så kønne, når man kun har den på. Men det de kan til gengæld er helt ekstraordinært. Det er, at der er små huller herinde, som simpelthen samler luft og er med til at isolere. Fordi det er luft generelt set, der isolerer, når det bliver rigtig koldt. Det er også med til at tørre din krop hurtigere, fordi at sveden kommer væk fra kroppen og kan blive tørret hurtigere. Super lækker ting, som simpelthen virker til det hele, hvis du bare lige gerne vil have det lidt varmere og komme af med sveden lidt hurtigere. Vi skal snakke lidt om mellemlag og yderbeklædning, og der har vi taget Kerentia, som er nok et af de bedste mærker, vi overhovedet har. Et af de fede ting ved Kerentia, det er, at de selv udvikler deres isolering og producerer det. Og selve jakken her er også produceret i Europa. Hvis vi kigger lidt på jakken, og i siden her, så er det elastisk her i siden og op ved skuldrene. Det vil sige, normalt, så vil du nok godt kunne finde ud af en dunjakke som mellemlag, eller andre jakker godt kan være sådan lidt indskrænkende. Men det er den her jakke ikke, så den kan også bruges til klatring eller høje aktiviteter. Mega fed jakke. Vi skal snakke om ISG 2.0 fra Kerentia. Mega fin overgangsjakke til efteråret og foråret, kan også bruges til de køligere måneder om sommeren. Nogle af de fede features, den har, hvis vi starter her fra toppen af, det er en aftagelig hætte, som også kan justeres ind. Den har forstærket skulder. Hvis man kigger her på ærmerne, så er selvfølgelig materialet på ærmerne, det er softshell. Der er et lille velcro-patch-område til Morale-patches eller company-logoer, hvis man har lyst til det. Der er lomme her ved armen, og så er der lomme her ved brystet. Maveregionen er det nok mere for at være helt ærlig. Den kan ventileres til siderne, og så er der G-loft isolering her i midten. Mega fin jakke, rigtig god som overgangsjakke, kan også bruges som en mellemlag, dog lidt i den tungere ende. Gå ind og kig på hjemmesiden på den. Vi skal selvfølgelig snakke om yderjakker til de dedikerede vintermåneder. Og der har vi taget MIG 4.0 fra Kerentia.
Super fin jakke, som er IR behandlet. Den har store brystlommer her, som du kan have armene helt ind og få dem armet. Der er faktisk også plads til IR patches heroppe, samt eventuelle Morale patches eller Company logoer, hvis man er til det. Den er lavet med G-Loft isolering, og det vil sige, at den er ikke vandtæt. Den er meget vandresistent, men selvom den er helt våd, så skal den nok varme lidt. Det gør den altså med det her G-Loft isolering. Det kollapser ikke på samme måde, som dunjakker vil gøre, hvis de bliver våde. Super fin jakke til mellem 0 til 15 minusgrader. Kommer ind på, om du har hætte på, om du har det rigtige inderbeklædning. Rigtig fin jakke og meget venlig prisvejledning på den. Så har vi så taget det ultimative på for Carinthia. Det er ESIC 4.0, som er lavet til polarcirklen, for at være helt ærlig. Jakken her, den går ned til mere end 30 minusgrader, og den har en masse fede features. Igen, så har den lommer herude ved ærmerne, til at du proppe en masse lækre ting i. Velcro-mærke til igen, Morale patches og hvad end. IR patch. Så har den 2 Napoleons pockets her ved brystet. Og så for at holde vinden ude ved den her, der har den så 2 store flapper, for at virkelig holde vinden væk. Den har også lommer her i siden, hvis mine kollegaer lige vender sig fra siden af, til at lige at proppe armene ind i, for at varme dem. Og så 2 lommer her foran med velcro. Den er til ekstrem temperatur, eller hvis du er meget, meget stillestående. Det kan fx være i jagt. Så det her det er en jakke til det helt kolde klima. Den er igen meget vind- og vandresistent, men den er ikke vandtæt. Det skal man huske. Dog igen, hvis den her isolering bliver våd, så skal den nok stadigvæk holde dig varm til en vis grad. Nu har vi kort været igennem undermontering, altså undertøj, mellemlag og yderpåklædning for både Carinthia og Klima. Hvis der er mere specifikke ting, I gerne vil have om produkterne, så kan I altid gå ind på vores hjemmeside. Der skulle det gerne stå, greifrik.dk. I må også rigtig gerne ringe ind eller skrive ind til os. Ellers så må I have en mega fed dag. Vi ses derude. Hej hej.